Tak. Nu kan jeg se, at der er nogen, der ikke har været her til første del af foredraget. Så jeg vil bare lige kort nævne, hvad konklusionen på den første del af foredraget var. Altså, det var jo sådan, at Martinus i 70'erne, der sagde Martinus, at kristendom i virkeligheden er kosmisk bevidsthed, og det er det, der befinder sig i Guds primære bevidsthed, det er altså en bevidsthedstilstand. Og det siger han ikke så direkte inden det. Og det er ligesom det, der også er udgangspunktet for anden del af foredraget. Ja, der må selvfølgelig være en sammenhæng mellem væsenerne i Guds primære og Guds sekundære bevidsthed. Det er det, jeg nu vil prøve at belyse via fire punkter. Og det er jo også en besynderlig påstand, at kristendommen er noget, der kun befinder sig i Guds primære bevidsthed. Jeg bliver simpelthen... Det gør ikke noget. Det er fair nok. Der var så mange, der begyndte at reagere, så jeg tænkte, hvad der var. Der må selvfølgelig være en sammenhæng mellem væsenerne i Guds primære og Guds sekundære bevidsthed. Og det er jo også en besynderlig påstand, at kristendommen er noget, der befinder sig i Guds primære bevidsthed, fordi vi har jo kristne nationer, vi har et kristen værdisæt, og alle landsbyer med respekt for sig selv har en kristen kirke. Men nu er det sådan i Martinus åndsvidenskab, at alting det udvikler sig gennem et kredsløb. Og derfor så kan kristendommen jo ikke bare starte i sin fuldkomne form et bestemt sted. Så den må jo nødvendigvis udvikles inden, og det er jo så det, der sker i Guds primære bevidsthed. Hvad? Sekundær. Okay. Sekundær. Ja, jeg byder også om på det før. Så det, man kan sige, det er, at vi hernede i dyreriget, den kristendom, vi har hernede, det er jo så i virkeligheden den ufærdige kristendom, mens vi har den færdige kristendom i det rigtige menneskerige, visdomsrige, den guddommelige verden og salighedsrige, indtil vi igen mister vores kristne, eller vores kosmiske bevidsthed. Og for at noget skal kunne udvikles hernede, så må det jo nødvendigvis blive præsenteret for os. Og det tænker jeg i høj grad var meningen med Jesus' del af kristendommen. Og det siger Martinus jo mange steder, at Jesus han skabte indledningen på kristendommen. Og i livets bog 1, der beskriver Martinus det her, at før Jesus var verden i overvejende grad præget af den mørke udstråling fra skaberprincippet, det vil sige heltegerninger og besværets brug, og erobring og plyndring af andre stater eller lande, det var hævne, og deres plads i lyset efter døden ligefrem betinges af, ikke at være død af en alderdom frembragt naturlig død, men af at være faldet for sværet. Og den sæd, Jesus så skulle så, det var den diametralt modsatte, dens lære om ikke at hævne, men hellere at give en tage, at elske sine fjender, og vende den højre side til, når man bliver slået på den venstre. Og hvis man ser på de her to bevidsthedsindstillinger, og hvad der skal til for at ændre det fra den ene til den anden, så har det godt nok været en enorm opgave. Det er, og Martinus han bruger faktisk også flere sider i introduktionsbogen Det Tredje Testamente på, at takke kirken og takke de gejstlige for den opgave, de har ydet med at implementere kristendommen, med at gøre kristendommen kendt. Denne her bevidsthedsindstilling, det er jo den, vi kender fra vores vikinger. Altså for at komme i det allerfineste efterliv Valhalla, der skulle man være faldet i kamp. Og dem, der døde naturlig død, de kom i et mindre fint efterliv, nemlig hel. Og det siges jo, at det var jo kristendommen, der afløste vores vikingreligion. Og det siges jo, at det var i år 965, at Harald Blåtand gjorde danerne kristne. Men det er sandsynligvis en proces, der har stået på i flere hundrede år. Og det siges også, at i starten var det sådan, at man dyrkede Odin og Thor på linje med Jesus. Og det kan jo virke ganske selvmodsigelsesfuldt, men i virkeligheden så afspejler det, at man havde begge de bevidsthedstendenser i sig. Ja. At Jesus' mission var at vise næstekærlighed og de allerhøjeste livsfase, det siger Martinus i de her begreber, eller citater.
For snart 2000 år siden blev gennem verdensgennemløseren Jesus Kristus fundamentet til en ny livs- eller bevidsthedsepoke indført i menneskehedens historie. Dette fundament var ikke mindre en åbenbaring af menneskehedens allerhøjeste livsfaser. Nu kunne Jesus jo ikke komme med en 30 sider lang analyse af karmaloven, så han sagde det jo i ganske simple sætninger, altså det I sår, det høster I. Så det var jo sådan en simpel sætning, at folk kunne hverken læse, og de kunne heller ikke forstå en intellektuel udredning. Men under alle omstændigheder, så var det de allerhøjeste livsfaciler, Jesus præsenterede. Og så siger han, Kristus manifestation var intet mindre end begyndelsen til menneskenes indvielse i en helt ny verdensepoke. Nævnte manifestation var således livets største lysvæg. Det var en alkærlighedens solopgang over verden. Og så siger han, vi er her blevet vidne til, at kristendommens guddommelige lys i form af Jesu ord begyndte at stråle ind i menneskehedens hedenske og dyriske bevidsthedsudsag. Så det var begyndelsen til en mere alkærlighed indstilling til næste. Nej, vil du sidde her? Ja, ja, tak. Ja, jeg kan sætte dig derovre. Kan du sætte dig derovre? Ja, du kan sidde her i sofaen. Sidde her, kære mand. Den plejer du jo. Ja. Kan I se noget af det? Ja. Ja, det er jo nu. Ja, det er jo. Det er klart, at det har en stor indflydelse på menneskene, om de går i laden og slipper deres svær, eller de sætter sig ned og læser i Bibelen, og går ned i kirken hver søndag og hører om Guds kærlighed og alle de skønne ting, Jesus sagde og gjorde. Så det, Martinus han forklarer, det er, at den humanitet, der blev udviklet gennem, at man begyndte at dyrke kristendommen og gå til Guds tjeneste, det betød, at dette det blev efterhånden blev seviden hos os. Og det siger han i det her citat. Men jeg regner med alle de mange mennesker, der er færdige med at dyrke sekter og samfund, mennesker, der lever pænt humant, de er materialister og dyrker hverken det ene eller det andet. De har en pæn, daglig human tilværelse. Denne humane tilværelse har de fra kristendommen. Så kan man jo begynde at diskutere, det kommer an på, hvordan man definerer kristendom, men i virkeligheden så er disse materialister, der er gudsløse, de er jo i virkeligheden mere kristne end de første troende kristne, som jo sikkert havde mange ufærdige og grove karaktertræk. Så man kan sige, at hvis man definerer kristendom som humanitet, så er det nogle andre, der i virkeligheden bliver de kristne. Og det siger Martinus noget mere om ved rådsmøden i de her citater, at kristendom er humanitet. Kristendommen har lavet kolossalt arbejde i verden. Alt, hvad der er humanitet. Både kors, fredsligger og hjælp til udlande. Hjælp til katastroferamte, forsorg med gamle og alt det der, det er jo en masse kristendom. Så det, han jo egentlig siger, det er, at hele vores velfærdssystem, det er jo en masse kristendom. Det er den humanitet, vi har opbygget gennem den dogmatiske eller trosbaserede kristendom. Og så siger man at sige, at Kristusprincippet er ikke nær så langt borte, som man tror. Det vil sige, at det går ikke under navnet kristendom, men der er en masse mennesker, der har humanitet. Og han siger, ja, hvad har kristendommen ikke udrettet? Det er rigtigt, at verden ikke ser så godt ud i dag. Men hvordan ville den have set ud i dag, hvis kristendommens tendenser slet ikke eksisterede på jorden? Det gode, der er udviklet i visse mennesker, som kunne modtage den uintellektuelle kristendoms forkyndelser, ikke blot på Jesus tid, men også i dag i det 20. århundrede, går hen over verden og giver et vist blændende lys. Så Martinus han føler altså, eller mener altså, at kristendommen virkelig har været med i udviklingen af humaniteten her i verden. Hvis vi så ser på begreberne Jesus og Kristus, så var det en engel, der sagde til Maria, at hun skulle kalde sin søn for Jesus. Og i den traditionelle kristendom, der er navnet Kristus, det er knyttet til den Messias, der var blevet spået, der ville komme, eller forudsagt, der ville komme. Og da det blev klart, at Jesus var den Messias, så fik han tilnavnet Kristus, altså Jesus Kristus. Så man kan sige, at Kristus i virkeligheden er en funktion. Og Martinus laver i virkeligheden også denne skelne, men han siger, at navnet Kristus det hentyder til væsener med kosmisk bevidsthed, og det kan jo ikke. Det er altså overraskende efter det, vi har hørt tidligere i dag. Og han siger, at der
Der er ikke tale om, at der kun er én Kristus. Der er jo tusinder af Kristusser. De bliver alle sammen Kristusser. Det er jo væsener med kosmisk bevidsthed. Og når de får kosmisk bevidsthed og er færdige med det fysiske plan, så er deres bevidsthed smittet sammen med de andre kosmisk bevidste væsener. Og det betyder, at viden er magt og at kærlighed, og det er Guds bevidsthed. De centrer i Guds bevidsthed. Nu står der, at det er der er tusinder af Kristus, og han siger, at der er jo ikke kun tusinder, der er jo uendelig antal Kristus, og der er i hvert fald millioner af Kristus, og det siger han også i et andet citat. Ja. Det næste punkt i sammenhæng mellem væsenerne i Guds primære Guds senere bevidsthed, det er skaberprincippets impulser. Og det er dette symbol nummer 1, Guds ånd over vandene, eller skaberprincippets impulser. Det er også sådan, at det gamle testamente starter i 1. Mosebog med denne her vidunderlige skabelsesberetning. Først så skaber Gud himlen og jorden, så skaber han lyset og mørket, ikke som psykiske fænomener, men altså dagen og natten. Så skaber han os mennesker, han skaber fuglene, han skaber dyrene og alt det andet. Og det, der er karakteristisk ved den skabelsesberetning, det er jo, at det er skabelse af den fysiske verden, og det er skabelse af en bestemt fysisk verden på et bestemt tidspunkt. Martinus starter i virkeligheden også i livets bog 1 med skabelsesberetningen, men nu er der ikke mere tale om den fysiske verden, men om skabelsen af ånd, vi er nået til åndsvidenskaben. Det er det åndelige, der bliver set som det primære, og den fysiske skabelse er ligesom er aflagt af den åndelige bevidsthed eller skabelse. Og hvis vi ser på det her symbol, så det vi har heroppe, det er det skabende noget eller guddommen. Vi ser, at der er alle disse nærmest lodrette streger ned igennem. Og det er skabelsesimpulser fra guddommen, som guddommen i al evighed sender ud. Så ser vi, at disse skabelsesimpulser, de organiserer sig i de her bælter på tværs. Det er det, Martinus han kalder verdensimpulser. Og vi ser, at der er disse runde ringe i symbolet. Og vi ser, at der er... Så skal jeg først sige, at det her, der symboliserer disse runde ringe, det symboliserer kloder, men det kan faktisk lige så godt være atomer, eller også mennesker, eller galakser, eller mælkevejen. Men her symboliserer det altså kloder. Og vi ser, at der er en klode her, der har, hvor der er to ringe rundt om, og det er et symbol på jordkloden. Og det vi ser, det er, at der er en af de her verdensimpulser hernede, der er på vej ud af jordklodens domæne, og det er det, Martinus han kalder naturmenneskernes verdensimpuls, altså ganske primitive bevidstheder. Så ser vi, at der er en verdensimpuls, der i høj grad gør sig gældende på jordkloden, og det er det, Martinus kalder den gamle verdensimpuls, og det er jo den verdensimpuls, der ligger til grund for trosreligionerne, altså kristendom og islam og buddhisme. Og endelig så ser vi, at der er en verdensimpuls, der er ved at gøre sit indtog på jordkloden. Det kan I næsten godt gætte, hvad det er for en. Det er det, der hedder den nye verdensimpuls, eller den verdensimpuls, der ligger til grund for det tredje testamente og Martinus åndsvidenskab. Altså, han forklarer ikke, hvad det heroppe er, hvad det er for en verdensimpuls, eller i hvert fald ikke i selve symbolforklaringen, eller hvad det her er for en verdensimpuls. Men jeg tænker, at det gør han faktisk andre steder. Han har en artikel, hvor han også inddrager materialismen, der i virkeligheden skulle ligge et eller andet sted her. Og så hernede, der kunne det selvfølgelig være mørkets verdensimpuls. Og så tænker jeg måske, at denne her verdensimpuls heroppe, det er der, hvor vi har fået kosmisk bevidsthed og blevet kristusvæsener. Men det siger han ikke i symbolet, jeg ved det ikke. Men at disse verdensimpulser ligger til grund for al skabelse af bevidsthed i universet, det siger Martinus jo i og for sig også direkte i det her citat, hvor han siger, takket være den nye kosmiske verdensimpuls, der stråler ind over jorden og i særlig grad vibrerer ind over Skandinavien, har jeg fået evner til at skueliggøre de kosmiske problemer på en sådan måde, at de kan forstås af de mennesker, der har fået deres kosmiske hjernecenter mest udviklet. Så hele forudsætningen for,
at hele forudsætningen for, at Martinus kunne skrive det tredje testamente hernede, og vi kunne forstå noget af det, det er, at denne kosmiske verdensimpuls stråler ind over jordkloden. Og vi kan også let forstå ud af det her, hvorfor at det er særligt i Skandinavien, at der er interesse for Martinus, og hvorfor han er blevet født her og har skrevet sit tredje testamente i Skandinavien. Ja. Det næste punkt, det er verdens genløsningsprincippet, altså selvom vi ganske vist har været inde på det, så synes jeg alligevel, at det er jo symbol nummer 2 hos Martinus. I Martinus symboler, der er en trappestige, det repræsenterer og symboliserer altid en udvikling. Og den orange farve, det er jo tyngdenergien eller dyreriget, og den gule farve, det er det rigtige menneskerige eller følelsesenergien. Og hvis det her oppe, det er guddommen, så er de stråler ud her, der er 3 stråler, men det er jo rent symbolisk, i virkeligheden er der et uendeligt antal stråler, men de symboliserer guddommens undervisning af os. Og den første form for undervisning, den har jo så den orange farve, altså tyngdenergien, så det må jo være undervisning i mørke. Så den første undervisning, vi har modtaget ifølge det her symbol, det må være undervisning i mørke, hvilket vi jo så formoder at gøre til fulde med vikingernes moral om, at det gælder om at slå andre ihjel for at komme i det fineste paradis. Så det er jo virkelig en lovsang af mørket. Den næste farve, det er den gule farve, det er følelsesenergi, og det er den undervisning, der ligger til grund for de store verdensreligioner, altså islam og buddhisme og kristendom. Og endelig så har vi den hvide farve, og det symboliserer undervisningen via for eksempel det tredje testamente eller Martinus åndsvidenskab, og med det der bliver vi i stand til ved egen hjælp at udvikle os ind i det rigtige menneskerige og få kosmisk bevidsthed, så er der ikke behov for mere undervisning. Så har jeg taget sidste punkt med, selvom de har ikke så meget med kristendom at gøre måske, men det er bare, fordi jeg synes bare, det var ufuldstændigt uden det punkt. Altså, vi kan jo også henvende os til guddommen via bøn, og der er også skytsengler omkring os, der holder øje med os og sørger for, at der ikke sker os noget, der ikke skal ske. Så det er i høj grad også en interaktion mellem Guds primære og Guds sekundære bevidsthed. Og det er så fint illustreret af det her symbol, der hedder symbol nummer 21, den evige kosmiske organiske forbindelse mellem Gud og Gudesøn 1. Det vi ser over i højre side, det her, det er det levende væsen, altså os hver især. Og det herude, det er guddommen. Og det i virkeligheden skal illustrere, det er, at ligegyldigt hvor vi befinder os i udviklingen, så er vores afstand til guddommen lige stor eller lige lille. Og det er fuldstændig ligegyldigt, om vi er en materialist, der overhovedet ikke mener, at der findes nogen Gud, eller at vi er et højt udviklet åndeligt væsen, der står i dagsbevidst kontakt med guddommen. Det er vores oplevelse, at der selvfølgelig er forskellige forskelle, eller afstand mellem os og guddommen, men det er der i virkeligheden ikke. Også materialismen har i princippet adgang til guddommen, hvis vedkommende begynder at bede. Den er ikke på lige nu. Så er der den øverste venstre side heroppe. Det er ligesom at det sidste symbol, eller det forrige symbol, symboliserer forskellige udviklingsfaser, så gør det her det også. Det her, det er naturmenneskenes udviklingsfase. Det her, det er trosreligionerne med en overvægt af følelsesenergien. Og det her, det er selvfølgelig materialismen, hvor der er en overvægt af intelligensenergi. Og så endelig har vi det kosmisk bevidste væsen her, hvor de to poler er i ligevægt. Men det, der i virkeligheden er interessant i den her forbindelse, det er den nederste del af figuren her. Og der er nogle orange trekanter, og det symboliserer fysiske væsener. Og så er der 2 niveauer af gule trekanter, og det symboliserer åndelige væsener. Og selvom Martinus ikke siger det direkte, så tænker jeg,
at det her det kunne for eksempel være folk, der er skytsengene mellem inkarnationerne, mens at de øverste åndelige væsener her, det er væsener, som har fast bopæl i de åndelige verdener. Og som et eksempel på, hvordan forbindelsen er mellem de fysiske og åndelige verdener, så har vi et eksempel hernede, hvor vi har et fysisk væsen, og vi ser, der er nogle flammer ud, det ved jeg, om I kan se. Det er der. Og det betyder, at det her fysisk væsen beder et andet fysisk væsen om hjælp. Og dette andet fysiske væsen kan ikke eller vil ikke hjælpe. Så gør vores ven det i stedet for, at vedkommende retter en bøn til Gud, og den bøn bliver selvfølgelig opfattet af en skytsengel. Og det skytsengelen gør, det er, at skytsengelen animerer et tredje fysisk væsen til at hjælpe vores ven her, der er i nød. Så på den måde, i den normale omgang med fysiske væsener, der oplever vi at interagere med fysiske væsener, men der kan jo i virkeligheden ske alt muligt andet med indblanding fra åndelig side, som vi aldrig nogensinde finder ud af. Så er der så her i den tredje, der er der et fysisk væsen. Vi kan se, at dette fysiske væsen modtager inspiration fra et højt udviklet åndelig væsen. Og det Martinus forklarer, det er jo, at via intuition, der kan vi modtage hele skuespil eller bøger fra åndelige væsener, altså inspireret fra åndelige væsener, uden at vi er klar over det. Men det vil selvfølgelig føles som en stor inspiration. Så tror jeg, jeg springer den her over, fordi det er noget med meduisme, det har jeg ikke så meget forstand på, men det sidste her, den sidste figur her, illustrerer et kosmisk bevidst fysisk væsen, der er i daglig dagsbevidst kontakt med de åndelige verdener. Ja. Det var så har jeg endnu nogle sidste punkter her, og det ene, det er jo hele det spørgsmål om hvorfor kristendommen er kommet via tre testamenter. Og det synes jeg i virkeligheden, det her symbol nummer 30, den evige guddom og væsenernes sansebegavelse, så fint illustrerer. Det vi har herovre på højre side, det er guddommen. Så har vi trappestigen her, der jo altid symboliserer en udvikling. Vi har plantevæsenet her, vi har dyrevæsenet her, altså os og mennesker. Og så har vi det rigtige menneskerige her osv. Og hvis man skal kunne sanse hele guddommen, så skal man i virkeligheden kunne sanse herfra og hertil. Og det vi ser efterhånden, som udviklingen går frem, det er jo, at vi kan sanse mere og mere af guddom. Så guddommen kunne selvfølgelig godt allerede fra starten have været kommet med hele forklaringen på kristendommen, men problemet med det ville have været, det ville være ligesom at give os stene i stedet for brød. Fordi ville vi jo ganske enkelt ikke have haft sansbegavelserne til at kunne forstå. Så derfor har guddommen jo anvendt det geniale princip, at guddommen gradvist i takt med, at vores sansebegavelser har udviklet sig, er guddommen kommet med mere større og større forklaringer af kristendommen. Og i virkeligheden kan man sige, at kristendommen i sig selv har jo aldrig nogensinde været naiv. Det, der har været naiv, det har været vores sansebegavelser. Fordi man siger jo for eksempel heller ikke, at fordi at den matematik, man underviser et barn i første klasse, er elementær, så er selve matematikken elementær. Så man bedømmer det jo i virkeligheden ud på nogle forkerte kriterier. Kristendommen har bare tilpasset sig vores niveau, når der er kommet med de to første testamenter, kan man sige. Ja. Jeg kan se, at der er flere her, der ikke kan se, så jeg tænker, at man kunne rykke det lille bord en lille smule, eller PC'en over på den anden side af bordet. Ja. Går det bedre nu? Ja, det tror jeg, det tror jeg. Ja. Ja. Så er der spørgsmålet om, hvorfor kristendommen i en periode er blevet anset som en tro. Der siger Martinus jo, og vi er allerede tidligere omtalt de menneskers mentalitet, der kunne modtage Jesus forkyndelse ved hjælp af deres instinkt, der bevirkede, at de kunne tro på Kristi autoritet. Instinkt er det, der ligger bag ved alle automatfunktioner. Altså når vi hver dag
står og børster tænder, så skal vi ikke tænke over, at vi skal børste på den ene flade og den anden flade. Det er blevet en automatisk funktion. Og tro er også en automatisk funktion. Det vender vi tilbage til. Men instinkt er det, der ligger bag ved alle automatiske funktioner i verdenshavet. Deres bevidsthed var ikke udviklet til at kunne fordre bevisførelse om forkyndelsens ægthed. Det var derfor selvfølgelig, at Jesus ikke kunne præsentere det som videnskab. Og derfor måtte Martinus komme og gøre det på et senere tidspunkt. Så siger han i det næste citat, hans forkyndelse kunne derfor kun tilpasses datidens begyndende humane. Det er hele forudsætningen for, at kristendommen kunne implementeres. Det var selvfølgelig, at der var en begyndende human evne. Særligt må det have været i Israel, ikke? Det var jo der, man mente, at Jesus' mission kunne slå igen. Begyndende humane, men uintellektuelle mennesker, der som tidligere berørt kun i kraft af deres instinktevner, og det er affødt tro på verdensgennyserens autoritet, accepterede dennes forkyndelse. Og så er det jo, jeg synes faktisk, det er interessant det der med, hvad han egentlig mener med det der med, at det er et instinkt. Altså, det er jo sådan, at heroppe har vi kosmisk bevidsthed, og så begynder vi at længes efter mørket eller kontrasten til lyset. Og det betyder jo så, at vi begynder at lide af kundskabens træ, men det er jo ikke sådan, at man mister sin kosmiske bevidsthed med det samme. Ligesom det er en proces at opnå kosmisk bevidsthed, så er det jo også noget, der skal aflæres. Og det Martinus han siger, det er, at selvom alle mellemregningerne i den kosmiske bevidsthed er forsvundet hernede i dyret, så er det, der er tilbage, det er, at vi har en eller anden fornemmelse af, at der er en skaber bag ved det hele. Så i virkeligheden er det at tro på en religion eller en gud, det er en automatisk funktion, som vi har fra sidste gang, vi havde kosmisk bevidsthed. Og det er jo derfor, at der hele vejen igennem dyreriget, i alle kulturer findes religioner. Det er simpelthen på grund af den instinktevne, eller den automatisk funktion, vi har fra den tidligere spiral, hvor vi havde kosmisk bevidsthed. Og i virkeligheden mister vi først kontakten med den tidligere kosmiske bevidsthed langt frem, når vi bliver materialister. Og det er også derfor, at Martinus han kalder det kosmisk bevidsthed. Ja, så sagde du det der med muslimerne. Jo. Altså, der er et citat, som jeg simpelthen ikke kan finde, men i det citat, nu har jeg taget et andet citat med, men i det citat, der forklarer Martinus, hvorfor at der ikke er kommet et muslimsk eller buddhistisk tredje testament. Andet. Andet? Nå, okay. Det er jo kun én. Nå, okay. På retten af. Okay, men det er... Ja. Men altså, en videnskabelig forklaring på, ja. på livsmysteriet. Det er det, jeg mener om det andet eller tredje mysteriet. Okay. Men det, han forklarer det her, det er, at man kunne godt have lavet et buddhistisk tredje testamente. Men problemet med det ville have været, at selvom at det buddhistiske tredje testamente ville have forklaret nøjagtigt de samme ting, så ville det nødvendigvis være sket på en lidt anden måde. Og det ville ganske enkelt have forvirret os for meget. Altså, det er ikke, jeg har ikke svært ved at forestille mig, hvilke uendelige diskussioner vi kunne ende ud i, om det ene eller det andet testamente var det rigtige, og hvordan den ene tog fejl, og hvordan den anden tog fejl. Så det, Martinus siger, det er, at det er bedre for os, at vi kun har et testamente, så alle de der tvivlsspørgsmål ikke opstår. Okay. Og her der siger han jo også, at der kun kommer et testamente. Han siger bare ikke det andet, som jeg siger. De synes måske, at jeg praler, men de kan jo prøve at se, om der er noget med en til. Findes der et andet verdensbillede? Det gør der ikke. Der findes ikke noget andet, der kommer ikke noget andet, og de får ikke andre analyser. Jeg har fået det som videnskab, og det er det, der er. Talsmand den hellige ånd. Mine analyser er hellig viden og hellige tanker. og det er dem, der vil blive fundamentet for menneskehedens frelse og for menneskehedens udvikling frem til mennesket i Guds billede. Så det er simpelthen forklaringen på. Fordi der er jo rigtig mange, altså jeg har hørt rigtig mange sige, at de synes, at... de kristne verdener, eller de kristne nationer og dem, der tror på kristendom, bliver forfordelt, når videreførelsen af de dogmatiske religioner sker via kristendommen. Men altså, jeg tror, det er bare set fra et jordmenneske perspektiv. I det højere perspektiv, der tænker jeg bare, at vi får alle sammen kosmisk bevidsthed, ligegyldigt om vi er buddhister eller hinduister eller hvad vi er. Ingemar?
Ja, det finns ju en artikel, Kultur heter den. Ja. Och där skriver Martinus att kristendomen det är huvudspåret i Guds världsgelösning. Ja. Alltså de andra religioner det är liksom alltså grenen. Men det är kristendomen som är huvudspåret. Och det motiverar han för det att de andra religioner, för exempel de östens religioner, de tror på reinkarnation och så blir det liksom passiviserade. Men i den kristna religionen så blir det fjärnet med reinkarnation. Och så blir man, alltså man må passa på, man har kun detta enkelt liv. Och så blir det ett skop framåt. Och så kom man också till att utveckla videnskapen för det var ologiskt. Och så begynte man att tänka mer och mer. Och så kom ju alltid onda in som skulle komma in i världen. Tack vare att man forskade vidare så kommer man alla uppfinnelser och allt det. Så det vill inte ha skett om man trodde på reinkarnation. Ja, det har jag förlist i den artikeln. Läst en artikel Kultur, för det visar han att det var något speciellt med den kristna världsgenlösningen som vilket de andra religioner har. Alltså den måtte delas i två delar, säger han. Men alltså, jag syns, alltså han sidestiller de andra religioner med kristendomen också. Ikke? Alltså de andra religioner sammen med kristendommen er det, vi kalder den gamle verdensimpuls. Jo, men det er ikke helt lige stille alligevel. Fordi, altså man nu tager hinduisme og buddhisme, det er jo en elgammel tradition der. Så den er jo ved at dø ud. Mm-hmm. Altså den har ikke den livskraft. Og Koranen og det, islam, det er ligesom tilpasset til en gruppen mennesker der, men det har jo heller ikke den de analyser som gør at det går føre videre. Nej, men jeg tror så langt, altså at Martinus siger, at Jesus var den første kosmisk bevidste, der blev født på jordkloden, og han er så den anden, ikke? Og i hvert fald i historisk tid. Ja, det ved jeg ikke. Det siger han i hvert fald. Ja, i historisk tid. Altså. Han siger, at dem på Atlantis, de havde psykiske evner, de havde ikke kosmisk bevidsthed. Ja, det vil vi. Nej, det skal jeg ikke. Jeg siger bare, hvad Martinus siger. Det er jeg ikke nogen som helst mulighed for at tjekke efter. Nej, men han beskæftede sig kun med historisk tid. Også. Okay, men det er jo klart, at der er jo en plan med det her allerede fra starten. Det er jo derfor, at den første kosmisk bevidste i historisk tid, eller hvad det er, bliver født ind i kristendom, fordi man har tænkt, at kristendom skal være det primære fra. Ja, ja. Efter de dogmatiske religioner. Ikke? Ja. Så den er jeg med på. Der er gode grunde til at sige, at det bliver kristendommen, der kommer til at være den, der kommer til at indeholde det tredje testamente. Ja. Men, og det siger jeg her. Men altså, det er jo, jeg synes, det her citat fra juleevangeliet er så sjovt. Fordi der siger han jo noget om samarbejde. Jeg ved godt, det ikke passer. Det er symbolisk. Jeg ved godt, det passer måske i historisk tid. Vi har allerede før bemærket, at Kristusbarnet i form af det jordiske menneske også var genstand for de tre hellige kongers hyldest og bevågenhed. Vi ved, at disse konger fandt Jesusbarnet, og at de hyldede det og skænkede det gaver, og dermed var med til at beskytte og tjene det. Vi har allerede antydet, at disse gaver var medvirkende til at sætte den fattige håndværker i stand til, med hustru og barn, at foretage den lange rejse eller flugt til Egyptens land bort fra den forfølgende mørkes og hadets fyrste Herodes, det var selvfølgelig mørke, de flygtede fra. Vi har også set, hvorledes Kristusbarnet i form af det jordiske menneske, ligeledes i princip står over for en forfølgende Herodes. Og så taler han igen om de der tre hellige konger. Han siger, at de har hver for sig offret på dette barns alter, det allerhøjeste, der kan gives, nemlig hele deres eget liv. De tre store konger, eller vise mænd, er ophavet til de tre store verdensreligioner, islam, buddhisme og kristendom. Så de var jo sammen omkring Jesus fødsel, og de hyldede det og skænkede det gaver, og så tog de ud i hver deres verdensdel og lavede en dogmatisk religion. Symbolisk. Men buddhismen jo startede 500 år før, ja, det er, at Kristus barn. Ja, ja. Men en anden interessant ting, det er det der, du mente at de her menneskene som først
var mottagelige for Jesu budskap, at det var baseret på instinkt og det ointellektuelle, altså det føles og så. Men på den andre siden har jeg hørt noget som, det er lidt mærkeligt, fordi så ser han at det er apostler, som offrede sine liv, som blev martyrer. Mm. Altså de kom til, det blev spist av løve, og det blev korsfest alt sammen. Ja. Så ser han at de blev så overdrevet religiøse, så at de fik en form for forseret udvikling. Ja. Og det findes ikke mere på jorden. Altså de kom til andre planeter, hvor de måtte fortsætte sin... altså det var højt over alle andre mennesker. Mm. Men så kan man spørge sig, det er lidt mærkeligt, at det findes ikke mere på jorden. Altså så måtte jo de blive materialist på en anden planet meget tidligere. Mm. Än den allmänliga mänskligheten. Alltså han säger något i den stilen där det blir överdrivet religiöst och det finns inte mer här på jorden. Mm. Han säger vid rådsmöten, så säger han på ett tidspunkt, där är ingen där inte vill lave de fordrag Martinus gärna vill lave. Och så säger han, jamen tänk så de första kristna de gick i döden för kristendomen. Ja. Och så har vi en här där inte vill hålla fordrag för. For Martinus, ikke? Det synes, man kan lide. Han er selvfølgelig, det er selvfølgelig ikke fordømmende, men man kan godt mærke, at han synes, de godt lige kunne steppe ind og holde fordrag. Ja. Altså, man kunne godt kalde den den nye Koran, sådan set. Koranen trænger til at blive redigeret. Der er jo ikke noget tor på. Nå. Den er meget rå, ikke? Den er ligesom det første testamente, ikke? Så det, man kunne lige så godt, altså, kalde den den nye Koran, og så... Dem, der var mest, hvad skal man sige, udviklet inden for islam, de kunne så forstå det, kunne man forestille sig. Oh, men altså, hele det lille bog, det er jo, han skriver om Jesus, og jeg forklarer alt det, Jesus skriver det. I Koranen er der jo også noget med Jesus og kristendom og sådan noget. Ja, så er der lige to papler også. Ja, ja. Så er også for. Jeg vil bare tilføje, at man skal jo også igennem en ateistisk fase først, så når man er nået dertil, hvor man får interesse for Martinus analyser, så man sådan set, så må man vel også blive glad med, altså så føler man måske ikke, at man har tilknytning til en særlig religion. Det kunne man forestille. Og de venter jo, altså, der er ikke nogen også, tror jeg, før vi fandt det her, som gik og ventede på Kristi genkomst eller den slags. Ja. Ja, det ved jeg ikke, men jeg tror, når man ligesom har givet slip, så betyder det ikke så meget. Jan. Jeg forstår godt, hvad du siger. Jeg har bare oplevet mange... Rasmus, er du færdig? Ja. Så vil jeg bare lige sige, at jeg har haft to muslimer i min studiegruppe for mange år siden fra Tyrkiet, og de kunne stå og holde fordrag om det her. De havde sluppet islam. Ja, ja. Og de ved jo godt, at islams forudsigelse er jo, at på dommedagen siger Muhammed jo selv, at der kommer Isa tilbage. Isa, det er Jesus. Og han fortæller hele sandheden med sindhedskurrens nøjagtighed. Så vi venter, hvis du går ned i Jordan, der vil have det nogen noget at spørge. Hvem venter I på islam? Vi venter på Jesus. Alle venter på Jesus. Og det er ikke, de venter ikke på Mohammed, de venter på Jesus. Og det er det samme med de østreligionerne derude i Himalaya derude. De venter jo på Maitreya Buddha. Ja. Så de venter alle sammen på Jesus. Ja. Der er ikke, Jesus er også den med person, tror jeg, der i Koranen er nævnt flere gange. Han er nævnt flere gange Buddha, når han kommer til stedet. Ja. Nå, det er så side vende. Nå, jeg bare sige, at man kan jo, altså når man ser det i det der perspektiv, at nu talte du om den sande kristendom før i foredraget i eftermiddags, ikke? Og så kan man sige, at nu handler det om troskristendommen, og det Martinus hæfter sig ved troskristendommen, det er jo selvfølgelig den del af troskristendommen, der er kompatibel med det tredje testament. Altså det er der, hvor de er entydigt det samme, ikke? Men den entydighed, det er jo kun noget, der findes i åndsvidenskab. Den findes jo ikke i kirken. Nej. For kirken har lavet sin egen kristendom, og der kan man så sige, at altså spørgsmålet er, om den kirkekristendom ikke er lige så forskellig som det tredje testamente, som de andre højere religioner er forskellige fra det tredje testamente. Jeg mener, det skal også gøre meget, altså det er jo ikke kristendom, der vokser ind i det som hybrug. Altså der er jo også nogle ting, man skal gå op med inden for den kristne kirke for at kunne tage imod det tredje testamente, ikke? Så den hørte, den er nok ikke større der, eller den er nok lige så stor der, som den er i de andre regioner, tænker jeg. Ja. Så er du ret i.
Men det er, jo også fordi, Martinus han fokuserer på Jesus ord, det Jesus præcis har sagt, og så forklarer han, hvorfor han har sagt det, og hvad det betyder, ikke? Og kirken kommer jo, det synes jeg, vi kender også fra det tredje testamentesagen, med alle mulige søforklaringer, mærkelige forklaringer oven på det hele, ikke? Jeg tænker, at udogmatiske muslimer kunne eventuelt have en stor fordel, for de tror jo på, at der findes kun en Gud, en allsmægtig Gud, og de har ikke alt det her med, at Jesus, Guds envårende søn, og den helige ånd, altså at det er tre personer, som er en og samme person. Altså det er jo symboliskt, det har jo Martinus forklaret, men at i det tredje testamentet så er jo Gud en enhet, liksom det er i islam. Altså det finns kun en Gud. Så det kan måske underlätta för muslimerna att bli med mottagligt. Som jag förstår det har vi samma Gud. Vad? Det är den samma Gud vi har i... Ja, det är den samma Gud, men den kirkliga kristendomen, det har ju... Ja, ja. Alltså det där med treenighet. Treenighetslära. Ja, alltså treenigheten, de tror ju på det rent faktiskt. Ikke symbolisk, men faktisk. Nej, den er jeg med på, men i virkeligheden så er vi jo meget tæt på islam på mange måder, fordi at Jesus er jo en af profeterne, og guden er, vi har jo en fælles gud. Ja. Og så var det vel nogen person i islam, som hette Mahid, eller altså nogen ting på M. Så jeg synes, det er meget skægt, at det er Maritrea, Martinus, og det findes noget i jødendommen også. Mm. Og så findes det någonting på M i islam. Altså någon som skulle ville forbedre verden. Jeg husker ikke Mahid eller något i den stil. Så det er måske den samme, Martinus. Ja. Jeg vil bare lige sige, at jeg har haft en ægyptisk sekretær i 10 år. Og jeg vidste ikke noget om islam dengang for mange år siden, så spurgte jeg, hvad det handlede om. Og så har hun fortalt om det. Det var bare det gamle testamente, jeg fortalte en gang til. Ja. Og det var den ene ting. Og den anden ting, det er jo, at... Martin Luther, han studerede jo også Koranen. Han sagde, Koranen, islam, det er jo bare en kristen sekt. Mange af, hvis du kører i London og ser, hvor der er posteret på busserne, Så er der Koran-citat, og så ringer jeg til min palæstinensiske civil, så siger han, det er jo bare et citat fra det gamle testamente. Det gamle testamente, altså det, der står i det gamle testamente, det er jo halvdelen af Koranen. Ordret. Okay. Så Luther kan meget ret i, at islam, det er bare en kristen sekt. Dybest set. Det er jo et modstand. Jeg har ikke læst Koranen i sin... Det skulle det snart være en jødisk sekt, ja. Men ja... Ja, jeg har ikke så meget mere. Det kan være, vi skal blive rundt af. Jeg vil godt foreslå, hvis der er flere spørgsmål, at kæbe terrassen fra klokken 8 af og underholden. Det er afkrydt at spille og snakke og hvad der ellers er. Kaffe, te og kage. En kaffe, te og kage. Og det er der ikke her. Det er mere i dag. Så men hvis der er nogle spørgsmål... Til Jens, så er det jo sidste chance nu, medmindre han skal op til terrasse, så kan I snakke med ham deroppe, du ved ikke. Ej, jeg gør ikke, det gør jeg ikke. Nej. Jeg skal til København. Så det er jo sidste chance nu, hvis der er et eller andet. Vi skal lige udnytte og spørge dig, før vi går op på terrassen. Hvem har spørgsmål til Jens? Yderligere spørgsmål? Ellers skal vi bare give ham et spørgsmål. Man kan også sige, at Koranen kom jo cirka 500-600 år senere end kristendommen. Og dermed så er de jo 500-600 år bagefter i sådan udvikling i kristendommen er, ikke? Og derfor så har de nogle tendenser, der minder meget om det gamle testamente med hævdprincipper. Ja. Men altså, jeg skal ikke gøre mig klog på det, men altså, de opererer med jihad, store jihad og lille jihad, og store jihad, det er jo at udvikle sig selv og blive et bedre menneske. Mm. Og lille jihad, det er jo inspireret af Muhammed, at hvis der er nogen, der gør en noget eller angriber en, så må man godt stå op for islam på en eller anden måde. Og Muhammed var jo selv ude og lave forsvarskrig, ikke? Og så er der jo kommet den der, det vi har set i til uendelighed i Danmark, det er jo, at så siger man, så er der en anden, der springer sig selv i,
i luften, så siger man, at han er jihad-kriger, men det er han jo slet ikke. Det er jo intet som helst med den jihad, der gør, der findes i Koranen. Det er jo vikingementalitet, det er jo sig i luften. For. Det er jo en helt anden verdensimpuls. Det er jo mørkets verdensimpuls. Og så bliver kalder man det jihad-kriger, men det er det ikke. Ja? Altså, jeg ser lidt islam som sådan en slags opsamlingsheat for folk, ja? Fordi Muhammed var jo hærfører, han lavede offensiv krig, han var plyndrede karavaner, han voldtog folk, han henrettede to hele jødiske stammer, da han kom til Medina. Så det er jo virkelig voldsomme ting, som han står for, kan man sige. Ikke? Men han kommer jo til et dybt primitivt samfund, som kan spejle sig lige præcis i den type person. Og så kan man sige, så er der så også indflettet, hvad skal man sige, nogle mere kærlige elementer. Så ja, jeg mener også, at Martinus taler om, at de tre store religioner, men i det hele taget, jo taler til forskellige mennesker, som er forskellige steder, og derfor får de forskellige belæringer. Altså Østen, de har jo hele traditionen med at vide om reinkarnation og karma osv., så derfor får de jo buddhisme, som er en slags videreførsel af det, ikke? Og man kan sige, et eller andet sted er islam en slags videreførsel af det mørke kapitel i det gamle testamente, som vi har talt om, fordi der er så mange elementer, der går igen, også med hævn og straf og sådan noget. Men samtidig, når folk så bliver inspireret, de mennesker, som har den mentalitet, når de så bliver inspireret, så bliver de jo også trukket lidt op af de mere positive elementer i det. Men sammenlignet med Jesus, så synes jeg bestemt, at Muhammed var et ualmindeligt dårligt eksempel. Helt sikkert. Helt sikkert. Skal vi sige det, eller det? Vi siger det, eller det.